Som I måske kan se her, så ruder jeg en lille smule hernede nu. Og det er fordi, man laver ikke kite her. Lad os bare være ærlig. Prøv at se det her. Det er sgu lidt kedeligt. Der er mange alger og sådan, der er ikke så meget gang i det. Så det tænker jeg, det skal vi have gjort noget ved. Jeg har sådan en kasse her fyldt med sten i. Og så tænker jeg, at vi skal have nærmest tømt Malawi-akvariet med for vand og fisk og det hele. Og så skal vi have lavet det helt om, og så fiske igen. Så det tænker jeg, at jeg vil gå i gang med at fange fiskene og tømme det hele og det. Og så derfor skal vi dekorere det. Så følg med og se. Så har vi fået låget af nu, og vi skal have vand ned i den her, og så skal vi have fiskene herovre. Den metode, der jeg bruger, det er bare lige i det suge der, så kommer det over. Sådan der. Som man lige ved, så er der super lave her i, og dem skal vi så prøve at se, om vi kan få fanget. Det er ikke sikkert, det plejer at være ret svært, så det kan godt være, at vi skal have mere vand med, men det får vi lige at se. Det kan være, at vi heldigvis kan få et par stykker her til at starte med. Og så er der en enkelt gul allieder her i os. Og jeg kan se allerede nu, vi skal i hvert fald have nogle sten op. Og det er fint nok. Det har jeg til her. I prøver at se her, hvor meget alle der kommer på stenene også i forhold til. Prøv det her. Alle og ikke alle. Det er helt stort sådan. Og ved at lave om på det her, så håber jeg også, at de nye sten her, de har lidt mere skjul, så det forhåbentlig kommer noget yngel i. Fordi de har nogle unger i munden, men de bliver spist alle sammen med det samme nærmest. Fordi det nok ikke er nok skjulesteder. Så det er lidt håb med den nye også. Nye indretning, når der er, at få nogle flere skjulesteder der. Jeg har prøvet på lidt planter i her, men det er ikke gået for godt, kan jeg se. I prøver at se her, alt det skidt, der ligger nede i bunden også. Og det er en stor, fin slot, det er også været, eller hvad? Uden noget lagt det her var. På et tidspunkt også, det er også bare blevet totalt algebelagt. Så er vi, hvis vi har fået noget af det. Det værste nu er stenet og sådan noget. Eller planter. Så fik vi den største. Ja, den første er sådan. Største store hand her i familien. En golden spæk. En golden spæk mere. Der er tre arter her i. Der er golden spæk, og så er der saulosi, og så er den tredje art. Den kan jeg sgu ikke helt huske, hvad fanden den hedder. Den blå her. Den er, som I ser et billede af. Der var en fin. Saulosi hanner. Men man kan da forskel på hannerne og hunden og saulosierne. Det er jo hannerne, de har der, de er blå og sorte. Hvor hunderne, de er sådan helt gule. Og det som jeg frygter, så bliver den lidt svær at fange. Med den kommer der. Så skal vi gerne have alle fiskene op nu. Så skal vi bare have tømt det for vand nu. Og der gør det bare også en stor dunk her. Så er den første stund klar. Så er vi klar igen. Men mens jeg gør det her, så prøver jeg at finde ud af alt det her skidt, der ligger her i sandet med ud også. Så skal vi have sandet ud nu, så vi kan få renset det. Den tager det bare over i sådan et sort spand her. Og det jeg plejer at gøre, det er at bare tage nippet her. Og så faktisk bare lige skovler det op sådan. Så får man nemlig ikke lige så meget vand med. Som I kan se her bag mig nu, så
akvariet sådan nogenlunde tør for vand. Der er så ikke en lille smule vand i, og en lille smule sand i, men ikke kan få ud, heller ikke sådan. Og så er der en masse alger i, så det jeg skal have gjort, det jeg skal have renset akvariet. I kan se her, hvad jeg mener med alger og det hele. Så er det på bunden også. Sand i også. Og det. Så det jeg skal, det jeg skal have akvariet formentlig udenfor. Og så lige tage det en tur med haveslang, og så få godt med så mange af alger af som muligt. Altså helst få den helt deep cleaned, den her, det her akvarie her. Så står jeg lidt og vælger, og er lidt i tvivl, om jeg skal bruge en filterpumpe. Den tager omkring 2000 liter i timen, ja. Akvariet her, det er 160 liter. Så altså, det er i hvert fald fint nok, og jeg kan sagtens klare det sådan noget. Men alligevel, så tror jeg også lidt at overveje her, og lave sådan en hel pumpefilter her. Altså sådan det. Hele væggen her, lave lidt til sådan et filter. På en måde, det står ude i min stue, så jeg ved heller ikke helt, om det vil se så pænt ud. Så skulle jeg selvfølgelig skulde med en masse alger. Nej, ikke alger i hvert fald. Det skal jeg ikke skjule med. En skulde med en masse sten jo. Og det her, dem har jeg rigeligt der også jo. Jeg tænker, HMS-filter det er mest effektivt. Og skal ikke rendes lige så tit. Men den normale pumpe der, den fylder ikke lige så meget. Så jeg står lidt, hvad skal jeg gøre? Hvad vil I have gjort? Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I vil have gjort. Jeg finder ud af det senere her, hvad jeg gør. Så nu skal jeg i hvert fald bare lige have renset det totalt meget, det her. Så er akvariet blevet renset hernede nu, som I kan se her. Det så godt. Ikke så ingen alger nærmest. Der er nogle enkle, som jeg ikke kan få af, men overordnet set, så står det faktisk fint nok. Små riser er der selvfølgelig altid i brugte akvarier, synes jeg. Så det går nok. Så derfor skal vi bare have det herhen på det stativ igen her, hvor der er akvariet, det skal være. Så skal vi have renset noget sand, som var i akvariet før. Og skal vi have sten i, inden vi skal fylde det op med vand og kan få fisk i. Så lad os få renset noget sand. Så skal vi have renset sand nu. Og det gør jeg bare lige det, jeg tænder for det. Jeg faktisk bare lade det køre, og så rører rundt lige en gang imellem. Så er det rent nu. Jeg skal bare lige have gjort HMF-filteret rent nu. Fordi det er det, jeg tænker, jeg kører med. Og det skal vi så også lige have renset inden. Upsie. Undskyld mor. Prøv det her, hvor meget skidt der er i. Bare i vasken nu. Så det skal helt sikkert også gøres godt rent. Så skal vi have så HMF-filter her i. Der er så et lille hul i toppen her. Sådan der. Jeg kan bare lige passe ind her. Det gjorde det så heldigvis også. Og så skal vi have vores pumpe. Så er pumpen her ren nu. Og så skal vi så have den ind. Og så den passer med vores hul i den her HMF-filter her. Sådan med den stil her. Så skulle det gerne passe. Så skal vi lige have nogle filterbolde hernede i os. Bare for at der kommer endnu mere til bakterierne. Så fik jeg rettet alle filtermaterialet her. Og det dumper jeg bare her ned i bag filteret altså. I det her tomrum her. Vi kan se nu, så er der fyldt op her med filtermaterialet. Her fra siden kan I endnu bedre se det, hvordan det er fyldt op. Så alt det her om, det er jo i princippet pumpe og filtermateriale. Og jeg tænker faktisk, det er okay skjult alligevel. Det var det, jeg var lidt mest nervøs for ved det her HMF-filter her. Det var, at det blev fyldt for meget, men jeg tænker, det er okay skjult. Så nu tænker jeg bare, at vi skal have det der sand i. Og nu er der måske en af dem, der tænker, åh nej, du må ikke putte sand i, før du putter sten i. Hvis sten i lige kan skride, når det er sådan, at fisken lige graver og sådan noget, men det er jeg ikke så nervøs for. Det er ikke sket for mig endnu, at det, jeg har prøvet det, så jeg kan bedre lide, at det ligger stenet ned på noget.
nede på noget blødt noget her, når der ligger dem. Så ligger det sand i bunden, inden der. Så nu fordeler jeg det bare lige. Sådan der, så har vi et fint lag nu. Der er lidt, de kan grave i også nu. Og det dækker det hele, det er det vigtigste. Sådan. Så tager jeg fylder vand i nu, inden der er det putter sten i. Så har jeg gjort lidt sten, og træet er klar nu. Jeg har sådan nogle store, fine træet her også, som jeg tænker, jeg også lige vil have i. Jeg ved ikke helt, hvor jeg lige vil have dem nu. Så har jeg så også sådan nogle store sten her. Kalksten og sådan noget, tror jeg det er. Som jeg tænker, at jeg vil bruge her til at dække på et skjul. For det her HMF-filter her. I hvert fald så godt som muligt. Så har jeg sådan en stor lavesten noget her. Man kan slet ikke rigtig se på kameraet, hvor stort det er sådan, hvor stor den er. Men det her, det er altså min hånd. Den er altså større end min hånd i hvert fald, så. Og med masser af skjulesteder i. Med alle de små huller her. Så den kommer da helt sikkert til at være noget yngre lige formentlig. Forhåbentlig da. Så bare spørgsmål, hvor vi skal stille den her. Og hvordan vi skal stille den. Men det er også sådan noget der. Tænker det bliver. Og så vi prøver at se, om vi kan bruge nogle af de her træråder her. Så det der skjule her HMF-filter. Igen, jeg skal stadig passe på, at jeg ikke... bare fordi jeg prøver at skjule det her HMF-filter. Skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at dække for... for det var pumpen går ud jo med... så der ikke kommer noget cirkulation rigtig i det. Så det skal jeg helst prøve at skjule det lidt sådan, men stadig ikke... her så det er, at der er frit for... for vores pumpe. Og det er der nu. Næste time, det der tænker jeg faktisk ikke, det er helt dumt for den, det træ der. Så den er ligesom sådan en bro, hvis man kan sige det lidt på den måde. Jeg har sådan en ubåd noget her, som jeg faktisk også synes, det er okay for. Sådan her, der skal lige en sådan en ubåd. Men det bliver lidt for unaturligt, ved jeg så ikke helt her i. Sådan her. Noget stimel det her, tænker jeg ikke, det er helt dumt. Der er lidt skjulestørt helt, men der er også masser af fri rum, de kan svømme på. I kan lige prøve at se nærmere her. Selvfølgelig skal vi have vand helt op til toppen, når det er. I kan prøve at se her. Masser af skjulestørt her. Sådan en fed sådan tunnel, huleagtig noget her. Ud af træ. Så en god stor lavasten her, de kan gemme sig i. Masser af huller her. Masser af huller over det hele. Og så ja. Det var sunkende ubåd her. Sådan er det set ud opfra. Med god plads her foran til at svømme på. Og så kan det skjule sig her om bagi. Masser af sten og sådan noget. De kan gemme sig i og sådan noget. Så ja, jeg tænker sådan, at det her det er vores færdige produkt af det her akvarie her. Så skal vi lige have fyldt op med vand og så se, at vores HMF-filter, det der virker. Og så skal vi have resten af fisken i. Selvfølgelig skal det lige blive lidt varmere nu her. Altså vandet jo. Så... jeg skal lige have lidt varmt vand i nu. Nu er der nogen, der siger, bakterier, varmt vand. Hvordan er det? Malaria, de er så hårdføre, synes jeg, har jeg erfaret i hvert fald, at det gør ingenting. Jeg bruger selvfølgelig ikke is eller sådan brandvarmt vand, men lunken vand, bare lidt til at få det varmt op med, det synes jeg, det fungerer fint. Og jeg har ikke mistet nogen fisk på det endnu. Så jeg satser heller ikke på, at gøre i dag. Hvis der er nogen af jer, der har været bekymret for, hvad jeg har gjort med fiskene her imens, at jeg har lavet mere kvart, så har jeg dem lige hernede. Så har jeg dem hernede i. Lås, så der ikke er nogen, der springer. Så ja, fisken de er også sikre her, mens der er ikke nogen, der er gået til noget nu. Så jeg skal fylde det op med vand nu, så vi kan få de her fisk i. Så er vi ved at være klar til både at tænde lyset og pumpen. Så det tænker jeg bare, vi skal gøre. Og se, hvordan det hele ser ud. Så er lyset. Giver lige lidt ekstra. Her. Så skal jeg have måske ind på midten der jo. Men så noget i den stil der. Ser faktisk fornuftigt ud, synes jeg. Og så til pumpen.
simpelthen. Sådan der. Og det kører fint, pumpen. I ser her, der kommer masser af ilt heroppe i toppen også. Men rigtig skyder op, sådan der. Og så kan man se på alle de her små luftbobler og sådan noget, at det så går ind her. Og så kører det så sådan her. Så jeg overordnet set er faktisk godt tilfreds med det. Og jeg synes ikke, at det fylder for meget det her med filter. Det er jeg glad for, at jeg tog. Der er masser af skjulested, men alligevel så uden det bliver for proppet sådan. Så har fisken hernede i nu fået lov til at vente til vandet heroppe i. Jeg har gået lige stille og hældt vand over i spanden herfra. Her var det nu 22 grader, og der er varme dem i. Så jeg tænker, vi er klar til at putte dem i nu. Så er der sådan en golden spæk her. Boom. Så kommer den næste, Sarlosi han. Ser også lige så fint ud. Og der kommer ind i den største han. Så er der to på en gang. Den næste, Sarlosi han. Så den sidste, Sarlosi hun. Så fik vi også den nu. Så jeg kan lige prøve at tage et lille kig på det her. Selvfølgelig vil de gemme sig nu her. Nu. I starten her. Jeg kan se her en af de her golden spæk her. Og den gule alge har fundet til rette hernede. Så er der en, der gemmer sig herinde. Herinde bag varmelæmmet. Så er der lige sådan en sarlose i handen, der lige i hulen der. Og så er der også en med, der gemmer sig dernede. Så ja, så kommer der lige sådan to, en golden spæk her, en sarlosi hund ud her. Men ja, lige nu er der selvfølgelig ikke så meget at se her ved de her Malawi her, når de gemmer sig så meget her. Så jeg tænker bare, at jeg vil vente et døgns tid, og så skulle de gerne være klar til at komme frem og sige hej fra deres nye akvarie her. Jeg kan faktisk se dem allerede nu her. Nu er det omkring en 2 timer siden, at vi satte det her akvarie op, at de kom i. Og I kan se her, de er allerede godt fremme nu, og er begyndt til at gøfte mad, så det tænker jeg bare, de skal allerede nu. De er faktisk overhovedet ikke sky i forhold til, hvad jeg troede, de ville være her nu, hvor jeg lige har sat det op. Så prøv lidt Malawi Flakes. Så det har der set, at de allerede er begyndt at spise nu. Efter kun 2 timer her i det nye akvarie her, er allerede begyndt at spise og tjekke mad og er overhovedet ikke skyld. Så det er et rigtig godt tegn. Så jeg håber, de kan lide det i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, det ser ret fedt ud her. Men jeg ved ikke, hvad I synes om I også. Hvad I synes om det her akvarie. Planen er nok, at vi måske senere skal have nogle flere Malawier, Zoom eller you name it til det her akvarie her også. Måske nogle flere sten også, det ved jeg ikke helt. Nu må vi se, hvordan det går. Så jeg håber, I har nyt at se det her nye projekt her med, altså det her med det her akvarie her. Og de var faktisk meget mere sky, før det var, jeg lavede det her akvarie, kan jeg sige. Altså, da de havde det andet akvarie, var de mere sky, end de er nu faktisk. Så det er helt klart positivt da. Så jeg tror, de kan lide det, og kan lide maden i hvert fald også da. Men ja, nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med i den her video her. Og overvej lige at abonnere til kanalen her, så kan du se, hvis vi sætter et andet akvarie op på et andet tidspunkt også. Eller gør noget helt tredje. Så husk at abonnere. Tak for det. Ses i næste video forhåbentlig. Ses.